Donc ça, 2012, millésime très intéressant. Comment on peut dire? Peut-être un Châteauneuf assez classique dans le sens où on a vendangé. On a commencé à vendanger mi-septembre. Donc on est revenu en 2012 sur des dates de vendange un peu plus tardives, pas comme toutes ces années précédentes où souvent on commençait début septembre, même ça nous est arrivé certains millésimes fin août. Donc là voilà, mi-septembre, des vins, un millésime avec beaucoup d'élégance, très bien équilibré, des alcools un peu moins élevés que les millésimes précédents. Moi c'est un millésime que j'aime beaucoup. Nu skal vi smage en Châteauneuf du Pape Rouge 2012, som indeholder omkring 80% Grenache, og resten er Mourvèdre, Syrah og Saint-Saud. 2012 var en meget interessant årgang. Man kan næsten kalde det en klassisk Châteauneuf du Pape årgang. Vi begyndte høsten midt i september, en tilbagevenden til et lidt senere høsttidspunkt, da vi de foregående år havde startet høsten i starten af september og endda nogle år i slutningen af august. Det er en årgang, som er meget elegant og velafbalanceret, men lidt lavere alkoholprocent end de foregående år. Det er en årgang, som jeg er meget begejstret for. Ligesom med den hvide fra før, er den flot velafbalanceret med en dejlig syrlighed, som er vigtig for den videre lagring. En rig årgang med masser af substans, men også med en balance. En årgang, som har et stort gemmepotentiale.